Hej og velkommen tilbage til Almost Live from Denmark. Jeg kan jo ikke vente. Så jeg har været ude og plukke endnu en chili, en orange habanero. Det er sådan en mega en her, synes jeg. Den er stor. Som I har set, så er den jo grøn. Det er fordi, jeg kan simpelthen ikke vente, og planten den bugner af dem. Så jeg tænker, vi skal da smage dem. Den har en styrke på 10 eller mellem 1 og 3 eller 100.000 og 300.000 scoville. Og for ikke kendere, så siger det jo ikke særlig meget. Men en jalapenos for eksempel ligger på max 5.000. Så den skulle være meget stærk. Men jeg tænker, at de bliver stærkere med modning. Men lad os finde ud af det. Prøv at spise en grøn en nu, og så skal jeg nok vende tilbage, når de er blevet orange eller røde. Skal jeg toppe dem af igen? Jeg tror, det bliver voldsomt, det her. Man får næsten lyst til at skære den over i en halv. Ja. Lad os prøve. Her går det. Hvis jeg dør, så testamenterer jeg alt til mine børn. Skål! Jeg kan ikke sige, at den smager af andet end stærkt. Jeg synes faktisk ikke engang, den er så stærk som den, jeg spiste i sidste uge. Undskyld. Ikke nu i hvert fald. Altså, den er stærk. Ingen tvivl om det. Man får hikke. Og det brænder. På en anden måde vil jeg sige, jeg synes stadigvæk ikke, at det er det samme. Ja. Øjnene løber alt. Det var altså den. Tak fordi I så med. Der kommer selvfølgelig mere. Og I så det. Almost live from Denmark. Hej. Ja. Nu er det 10 minutter siden, tror jeg. Det brænder stadigvæk lidt. Hikken er næsten slut. Og jeg vil bruge tiden på lige at komme med en advarsel. Habanero og chili, stærke chilier især, skal man passe på med. De er sindssygt stærke for det første, men kan altså også godt brænde på hud, især omkring øjne. Lad være med at lege med chili og gå ud og tisse. Taler af bitter erfaring. Det er tæskestærkt. Ja, og ellers så sørg for at
have en klud til lige at tage det værste af snotten og tørre øjnene. Lad være med at bruge fingrene, for guds skyld. Det gør simpelthen rivende ondt. Ellers vil jeg sige, at jeg overlevede jo den her habanero. Der var ikke så stærk, som jeg troede, men der er måske ikke så stor forskel på 9 og 10. Det er nok ikke de sidste 30-50.000 Scoville, der gør en stor forskel. Og så kan man måske spørge, om jeg er vant til at spise chili. Nej, i hvert fald ikke på den her måde. Bestemt ikke. Dog vil jeg sige, at sådan noget som jalapenos, dem spiser jeg som slik. Så det kilder lidt på tungen, men som sådan synes jeg ikke, de er stærke. Ja, det var bare lige den sidste advarsel. Så vil jeg få lavet video. I så det Almost Live from Danmark. Tak fordi I kiggede med, og husk, vil I se mere, så like Facebook-siden eller subscribe på YouTube-channelen. De kommer løbende med nye underlige ting. Det vil nok ikke kun være chilismagning, men alt muligt andet. Tak for nu.